sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Lige nu så er jeg bus på vej til en blå planet med min efterskole. Så ja, jeg sidder alene, der er så ikke nogen sådan mig, så ja. Lige nu kan vi på motorvejen i København og Kastrup, hvor den blå planet ligger, og så skal vi bare hygge og slappe af derinde i dag. Så kommer med nogle opdateringer i løbet af dagen, hvis jeg kan få lov til at optage mine lærere der, så ja. Vi er hele skolen afsted, men der er nok mange, der sidder hjemme, så og når vi så er færdige derhjemme, skal vi med bussen tilbage igen, og jeg håber, jeg kan se sammen med Crush og sin kæreste, så ja. Så er vi nået lidt længere på motorvejen, så ja. Spiser slik og drikker chokolade, så drikker juice, så ja, jeg tager en chokolade, så ja. Min mamma er på skole, jeg hører det simpelthen baggrund til mine skolekammerater, så ja. Jeg tror, næste weekend igen, det er på skolen, jeg kan sikkert gøre det. Det er nok det nu, hvor mit feedback kommer, så jeg tror, det bliver først om en måned igen, så bliver det, så en måned kommer der ind. Da med mig på skolen kommer til at optage nogle dage imellem, så kan være lavere og sådan noget, det var, så ja. Nu er jeg så inde på den blå plads, sådan det viser jeg fisk. Jeg kommer forbi med det. Der er nogle fisk her, så ja. Optag igen lige med. Ja. Så har jeg lige fundet et nyt der, vi skal vise. Det er rigtig dårligt nu. Så ja. Nu går vi efter en eller anden fugle. Ret pinligt der. Så nu har vi fundet nogle flere der. Oh my god! Der er sådan nogle her. Det er store, mand. Ja. Ja, men jeg optager dem. Ja, mig og min veninde vil lige var dø her i den her fucking regnskov, så ja. Nu vil vi lige gå videre og kigge. Der har vi været. Oh my gosh. Så nu vil vi komme ind i et lille rum, som der er rum 3. Så ja. Nu skal jeg til rammen. Jeg tager sådan med det. Så ja. Vi er til flere fisk. Det er så søde, de der. Men vi skal også lige ind på drengene, så ja. Nu er vi på vej ned i den store skærm nu. Den er lidt stejl at gå ned den her trappe her. Og med derfor skal jeg også. Så ja. Så ja. Alle mulige fisk, så ja. Nu er der en tunnel, så vi skal ind i. Nu er der en masse fisk, kigger op over os. Og det er sådan noget. Der er bare masser af fisk, så ja. Det er ikke så slemt det her, men man kommer hurtigt ud igen. Så ja. Jeg kan godt lide at være herinde, så jeg der er så søde fisk og skildpadder. Det er hele interessant herinde. Endnu flere skildpadder. Hvorhenne? Hvad i alverden er det for et dyr? Se her, Elias. Elias! Elias! Kig her. Det er en. Det er. Kom lige se her, dreng. Endnu flere sejler. Elias, der er en vandslang der. Vi kan ikke gå den her vej. Vi kan ikke gå den vej. Der er nogle her,
Den må jo hellere slå på det, det er det, de siger. Det står der også, at den ikke må det. Der er også nogle rene steder, der man kan billeder af. Undskyld, Lukas. Jeg vil lige skal have en tårdrik. Jeg ser, der ligger en tår. Så jeg tager til en drikpause. Så nu vil vi gå udenfor igen, og så vil vi vise nogle dyr også. Igen. Lea så er først. Jeg vil optage igen om ikke så længe, så ja. Så er vi gået i nyt rum, vi ikke har været i før, og der er masser af fisk og sådan noget. Og nu kan man gå udenfor på legepladsen lidt. Så ja. Så ja. Tid til, at vi skal bare købe fisk. Så ja. Nu vil vi gå videre. Nu er vi så lidt længere hen på dagen. Vi har bare ikke fået filmet så meget. Vi har så hygget mig med mine venner og sådan noget. Nu ser vi nogle folk kigger på fly, så ja. Og så er mine venner. Ja. Så ja. Oh my god. Står du simpelthen? Hvad? Den er blå på halen! Så ja, vi er på pladsen næste dag, og vi bliver hentet klokken 13.45, så cirka skal vi være på parkeringspladsen 13.30. Så ja, jeg skal klippe videoen sammen i bussen, så jeg tænker, at man så lige at give mig nogle fif på vejen, og så må vi bare se det, så må jeg lige opdatere i bussen høj, inden jeg redigerer videoen, så ja. Ja, så hvis igen, det bliver der en, der hedder Emil fra min efterskole, og nogle andre drenge, de ikke genkender nogen bare på YouTube, altså. Nej, det elsker mig. Efterskolen Østergaard skal nok lave en video om, hvor godt det er at prøve det også, ja. Nu er vi så kommet tilbage til bussen, så ja. Nu går vi i Billufthavnen igen, og jeg ligger McDonald's med, og en Netto, så ja, altså okay. Vi kigger på en sø, så ja. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med på video. Husk at like, og så ses vi bare i den næste video, hvad det nu ender med. Bye bye!